En træbåd er rar at røre ved, og den lyder godt i vandet. Det mener bådbygger Edvin Mortensen i Gilleleje, der nu fortæller Jan Arns, hvordan man bygger en 20-tons træbåd. Den økse, du hugger med, er det ikke noget af det ældste værktøj inden for skibsbyggeriet? Jo, det er det faktisk. Vi har efterhånden fået skiftet alle de gamle værktøjer ud, så vi har kun skarøksen tilbage. Og det er faktisk også det eneste stykke værktøj, der kan klare sådan en spuning som her. Det vil sige, det kan du ikke lave på de maskiner? Nej, det kan vi ikke. Det er, man kan selvfølgelig bruge et stemjern eller noget og hugge det med, men en skarøkse er det bedste. Ja, når nu man starter med at skulle lave et skib som det, der står herinde i din hal, hvor starter man hen? Ja, man starter med kølen. Det er meget vigtigt, at man får et godt stykke træ til kølen. Og så skal vi have fat i stævnen også. Det er jo også nogle specielle stykker træ, og vi har... jeg plejer at få det hernede fra skoven, ikke? Og jeg plejer gerne at kontakte skovene, så vi sammen går ud og ser på træet. Ser det på roden? Ja. Som man siger? Ja. Det er i hvert fald vigtigt med kølen, at det er ret. Det er meget ret. Og så er det vigtigt, at sådan en køl, ikke, den har faktisk den størrelse, ikke, sådan den lige kan bruges til en køl. Man skal helst ikke have det større, end den lige kan bruges. Men du ved på forhånd, hvor stort skibet skal være? Ja. Og det er derfra, du går ud, så? Ja, vi har jo en sejning at gå ud fra. Der kan vi jo så, i det her tilfælde, ikke, der er kølen, den er 14 meter. Stævnene, de er omkring 5 meter lange, ikke? Og det er altså specielt stykker træ. Men stævner og akter, det er sammensat træ, ikke? Jo. Når vi så har fået det hjem fra savværket, så kan vi så begynde at samle. Og køl og stævne, de bliver sammen med sådan en stor knæ. Og det kaldes en bjørn. Det må jo være, fordi at man i gamle tid har ment, at det skulle være noget stærkt. Og noget, der holdt. Ja. Ja, nu vil vi vise dig, hvordan vi skærer et spand ud nu. Og vi hugger ikke så meget med økse med. Så vi har skåret det ene af spanderne ud til den ene side, og nu vil vi så lave et modsat til den anden side. Og det streger vi så op nu. Altså det er bare spejlvendt, men ellers fuldstændig ens. Ja. Så skal vi lige have sat de der mærker på. Ja. Er der ikke flere her? Det skulle være der altså. Og der er jo smige i vores træ. Og de her smiger, det er det samme som de grejer, som vi har stående hen på vores sav. Så når vi skærer, så står der en mand hen og kører de der smiger efterhånden, som vi kommer til de der. Altså hvor stor hældningen skal være? Ja. Så. Skal vi starte saven? Så starter vi på. Det er godt. Ja. Så lige lidt.
Prøv lige at se, hvordan det her det passer. Så er det bare lige at tage. Bare være, at vi lige skal sætte skruetvingen på, mens. Ja, det skal man nok lige. Du holder lige en lidt der, ikke? Så. For at se. Anne. Ja. Nu har du sæt den. Så har vi den næste. Du vil lige sætte skruetræet. Ja. Nu skal jeg nok holde i. Bare styr den lidt der, så. Det vil jo lige være halen mig hele. Sådan. Ja, Edvin, så blev spanterne færdige på bagbordssiden. Så næste fase, det er borernes. Ja, nu har vi taget mål af kølplanken. Og det er jo, det vil vi gøre for at vise dig, hvordan vi bærer os af med det. Og så vil vi vise, hvordan vi skærer den ud, og så kanstryger vi den, og så kommer den ud i svægekasse. Og den svedekasse, hvad gør det hen? Ja, den varmer planken op, så den bliver helt blød. Faktisk helt blød. Der, Du får den, som du vil. Ja. Og så... Ja, det, jeg må jo ellers sige, at den båd, vi er ved at bygge her, ikke, det er en kravelbyggebåd. Jo, der er 2 måder at lave båd på. Ja, det er den båd, der måde, vi bruger her, det er kravelbygget, ikke? Og de mindre både, de bliver bygget, klinkbygget. Altså klinkbygget, det er, når de ligger uden på hinanden. Ja, og kravel, det der ligger oven på hinanden. Ja, de ligger kant mod kant. Ja. Mm. Men nu kan vi se, hvordan det går med den plank, vi skal sætte på. Lad os gøre det. Vil du starte, Hans Peter?
Edvin, tror du nu, det stykke træ er kommet i form efter den tur i svedekassen? Ja, nu er den blevet kold, så nu kan vi prøve at tage den af og se, hvor meget facon der er kommet i. Hvad gjorde man før man havde sådan en svedekasse? Ja, hjemme med min far, der havde man en gammeldags grukæde med låg over. Og derfra det låg, der var så et rør ud til vores svedekasse. Så det var ikke altid lige godt, det der blev kogt dengang. Der skulle hældes vand på hele tiden, så? Ja, fordi jeg ved ikke, hvor meget vand der kunne være i sådan en grukæde, men det var begrænset, ikke? Og plankerne, de skulle have temmelig lang tid. Altså, som vi før snakkede om, at de skulle have de der en time per tomme. Altså, du skulle have haft 2,5 timer næsten, ikke? Ja, den her skulle have. Men den har vi jo måske snydt lidt med, så den fik jeg faktisk kun så vi kunne nå det. Og den var altså varm nok. Skal vi se, hvordan den ser ud nu? Ja, lad os se. Tilbage. Jeg ved ikke, om du kan se, hvor jo, jeg kan se. Så, og den går ikke tilbage igen. Det bliver, hvor den er nu. Ja. Derfor er der heller ikke, man skulle tro, at der var meget spænd i sådan en båd, når man bygger sådan nogle planker, ikke? Men det er faktisk ikke ret meget spænd. Når de har været kogt, så holder de i façonen. Hvor meget træ går der før til sådan en båd her, som du siger, den er målt til 20 ton, ikke? Den er... Jeg plejer at købe 100 kubikmeter kævler i skoven. Men, det er meget. Ja, det er jo... Det er måske meget, ikke? Det er jo træ, ikke? Jo. Men hvis man tænker på sådan en som Fregatten Jylland, der er jo gået 3.000 kubikmeter til. Og det er jo også et pænt stort skib sammenlignet. Ja, det er det nok. Men der skulle mange egetræer til. Når man tænker på, at sådan et, man kan sige fuldvoksen egetræ, der er cirka en 3-4 kubikmeter i hver træ. Så vil jeg sige, at man skulle bruge 1.000 træer til sådan en som. Det er ikke så mærkeligt, at vi mangler noget skov på et tidspunkt. Nej. Der er mange udtryk, specielle udtryk, man har ombord i sådan en båd. Ja. Sådan som et kølsvin. Ja, det er... De udtryk, tror jeg nok, de stammer fra England. Altså sådan et kølsvin, som vi har lagt i nu. Men hvad er formålet med det? Altså, det er faktisk at samle spanderne oven på kølen, ikke? Der bliver boret gennemgående bold igennem, ikke? For at samle det hele. Og man skal lægge et kølsvin i, lige så snart en båd, den er over 11 meter. De mindre både kommer der ikke kølsvin i. Jeg kan se, du kan heller ikke lade være med at røre ved træet. Nej, jeg ved ikke, om det er, fordi man har det. Men det er jo også dejligt at røre ved. Vi har jo mange besøgende her i løbet af den tid, vi bygger sådan en kutter, ikke? Og de fleste, de skal have røre ved træet. Og det er også dejligt. Ja. Men hør engang, når nu I er færdige med at beklæde den, og så borerne er sat på og så videre, så skal den jo også søsættes på et tidspunkt, ikke? Der er nogle specielle ritualer. Ja, det er der ikke så meget af mere. Det er... Ja, selvfølgelig, den skal jo døbes jo. Men vi har det jo på den måde her, ikke? At vi kører simpelthen en vogn herinde, og så kører den bare stille og roligt ud af bækken. Og inden der når vandet, så får den altså champagneflasken. Men selve jomfrurejsen, det er jo ikke helt uden grund, at den hedder det. Nej. Jeg har fået fortalt,
at når man er ude på sådan en tur, ikke? En jomfrutur, ikke? Ja, der må godt være kvinder med, men jeg har hørt, at så skal de fortælle, at de er jomfruer. Og om det passer, det ved jeg ikke. Men her, Edvin, der har vi jo en helt anden bådtype. En rigtig lille, klingbygget jolle. Ja. Det er jo sådan en gammeldags type, som vi har prøvet på at bygge. Fordi jeg har jo aldrig nogensinde nået at få mig en sejljolle, så var det, at vi havde tid til at stille sådan en op. Så tænkte jeg, nu var der lige chancen for at få sig en rigtig gammeldags træjolle. Interessen for træbåde, er den stigende, eller er den faldende? Interessen, den er jo meget stor, ikke? Synes jeg. Når man sådan kommer herop og snakker om en træbåd. Men så er altid slutreplikken. Den er jo faktisk, det er jo sådan meget arbejde ved en træbåd. Men jeg synes ikke, at der er... Selvfølgelig er der en masse arbejde, der skal gøres ved en træbåd, ikke? Men det skal jo med alle slags båd. Men træ, det synes jeg faktisk er det bedste materiale, der findes her på jorden. Dejligt at røre ved i hvert fald. Ja, det gror hver dag. Det er noget, der kommer hver evig eneste dag. Og når det bliver gammelt nok og har udtjent, ikke, så er det også nemt at blive af med igen. Men den her tegning, den har jeg fået af min far. Og den har jeg sejlet mange kapsejladser med. Altså samme type og vundet mange præmier med. Så nu skal vi jo, når vi engang, jeg håber vi skal have søsat den her til sommer, og så må vi jo ned og prøve, om den kan sejle. Ja,